Nu vil vi se nærmere på, hvordan vi ændrer indstillingerne fra radiomodem til N-trip modem. For hovedmenu går vi i indstilling, instrumenter, og her kan vi se, at vi kører på profilen for radio. Den skifter vi om til profilen for N-trip og trykker på værktøjssymbolet. Nu går vi til side 3 ud af 5 ved hjælp af pilen øverst i skærmen. Her trykker vi på knappen Send Rover. Da den her video er optaget på en simulator, kan man ikke sende det på den rigtige måde til powerboxen, men i maskinen skulle det gerne gå bedre. Her siger vi OK og gentager Send Rover 2 gange mere. Når vi har sendt Rover i alt 3 gange, går vi tilbage til hovedmenuen. Når vi når til hovedmenuen, afslutter vi programmet. Når det er afsluttet, slukker vi for strømmen til panelet. Derefter starter vi op igen, og så har vi skiftet til N-trip.